Hej så folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi ikke spille som sådan. Det her er en lidt speciel video om mysteriet i Piggy Alpha. Hvis vi starter med starten, med cutscenen, så kan man se, at vi er en politibetjent, som kommer til huset, hvor Gustav Gris sidst var set. Og så bliver vi fanget i huset, som af en eller anden grund er lukket med låse og alt muligt. Og derfor skal vi slippe ud. Når vi har slippet ud, er der ikke sådan en cutscene som sådan. Men vi tager tilbage til stationen. Og her finder vi de første noter. Som sådan. Der er blandt andet en note, som skal se. Altså, der er en plakat med, at Gustav Gris er missing. Så er der en note, der hedder, at at de andre politibetjente, de er gået med uden mig. Jeg er nødt til at gå ud her, og det er formentlig Doggy, som også er en politibetjent, som der tager og i højtalerne og siger, at vi skal komme ud derfra. Så er der en note, der siger, hvor kommer de her monster fra? Jeg har nævnt set noget lignende. Og så kan en note, der siger, jeg kan kun håbe på, at den politibetjent, der gik ud for at finde ud af, hvor Gustav Gris var, er okay. Og så er der en note inde i en af cellerne, der siger, det kan ikke finde mig ind her. Kan det? Kan det? Jeg er sikker fra det. Spørgsmålstegn. Og i stationen, der kører vi ud og med bilen, og så havner vi så i galleriet. Og i galleriet er der faktisk ikke sådan nogle noter. Der er en plakat med Gustav Gris, som er missing. Der er faktisk to plakater. Og der er en plakat, hvor man skal hvor der står, hvis du har så i kontakt, hvis du har nogle informationer, så og en masse numre. Og den er ude i garagen. Så kommer vi til skoven flere uger senere. Og i skoven, der finder vi ud af, sammen med vores politibetjentkollega Doggy. Og så finder vi ud af, hvor er Doggy egentlig, vi skal tage hvil i. Og senere finder vi ud af, hvad Sørensen er der sket med Doggy. Når vi så kommer ud, så finder vi en radio. Og jeg har ikke fundet nogen noter i skoven. Så finder vi en radio, hvor der er en, hvor vi spørger, eller er det radioen, der spørger, er der nogen, der er ude? Og efter skoven, så kommer vi til skolen, hvor får vi finde ud af, hvem der er var på radioen, eller. Og det var Mester P. Og i skolen er der faktisk en hel masse noter. Og der er en secret message med en note. Det første vi finder ud, det var det med Mester P. Så er der en tavle med en masse mærkelige bogstaver. Og hvis man undersøger dem, så står der: I feel everything I do. I can't control my actions. I can't help myself. My mind yells for help, but my body does not agree. I wish the world would understand. Jeg kan føle alt, jeg gør. Jeg kan ikke kontrollere mine handlinger. Jeg kan hjælpe mig selv. Min
hukommelse, eller råber for hjælp, og min krop hjælper ikke. Jeg vil ønske, at verden vil forstå. Vi finder også for første gang ud af, hvem Mr. P's ven er. Det er Bonnie. Og så står der her: søgningen efter overlevende gik galt. Jeg er nu lukket. Jeg er låst inde i det her rum sammen med de der skøre dyr, der er løse. Og så står der faktisk en meget interessant oplysning om, at læreren var fin, vel, var normalt, da vi kom her for at redde hende. Hvad skete der? Og så, når vi kommer til cutscenen i skolen, så møder vi for første gang Mr. P, som er en kartoffel. Og så føler vi ikke særlig godt, så hvad der egentlig skete til os, siden vi ikke følte særlig godt. Så kommer vi på hospitalet, og der kan vi faktisk se, er det bjørnen, eller er det Doggy? Så kommer vi til hospitalet, og hospitalet, der siger Bonnie, at det ikke er sikkert mere. Så vi skal flygte ud af hospitalet, og Mr. P venter os på taget. På hospitalet er der en del noter. Der står der, at hovedparten af en familie meldt sig frivilligt til at hjælpe ved at teste. Og testen vil gå. Starte om lidt, hvis alt går vel. Håber at alt går vel. Så står der her, Mr. P har venligst doneret meget hjælp til at researche en kur. He insisterer på, at vi tester det så hurtigt som muligt. Testobjektet har blevet hallucineret. Officer Doggy står det så. Så det er her, får vi bekræftet, at Doggy også er en officer. Og Doggy er blevet missing, for vi er meldt savnet for uger. Og så kommer vi op på taget, hvor han siger, hvor det Mr. B har lagt den sæd. Jeg er nødt til at gøre det her for vores egen skyld. Og så var der lige en note her, jeg lige missede. Testen havde jo... lovende resultater. Men den mindste var ikke med til testen, og det er muligvis Gustav Gris. Nå, efter hospitalet, der kommer vi ned i metroen. Og der er også en ældre. Der står patient 0 har givet substans 128. Patienten har er ikke så svag mere, men også tegn på aggressioner. 100 Hun er rigtig syg. Jeg er nødt til at hjælpe hende.
alle veje, jeg kan. Og det er Mr. P, der har skrevet den her note. Og det er muligvis Bonnie, der taler om. Og i slut... Jeg fandt lige en note mere. Nede i metroen, der står... Måske doktoren kan lave noget. En kur. Jeg vil give alt. Jeg har bare brug for hende til at føle bedre. Mr. P. Og spørgsmålet er, om det er Bonnie, der taler om her. Slutningen af metroen, der finder vi ud af, at patienten vil gøre Bonnie til muligvis til et monster. Der er i hvert fald ikke nogen tegn på, at hun siger jo bare, at jeg vil snart gøre mig til, og så er jeg ikke mere. Men vi går ud fra, det monster. Så kommer vi til karnevalet. Hvor vi leder efter Mr. P. Det første, vi finder ud af, det er for dem, der leder efter et sikkert sted, at det her er det værste sted at lede. TSP, som... Ja, hvem er det? Hvem er TSP? Det ved vi faktisk ikke nu. Der er nogle, der siger, at man skal ikke åbne ind til... der er en monster inside. Og hvorfor leder... hvorfor? Og inde i buret, der finder vi nogen, der siger, hvorfor efterlader mine venner mig ind her? Og så står der her, at... Og det er en lidt interessant note her, hvor der står, at Doggy og Foxy fik, hvad der var kommet til dem, til SP. Og hvad skal det så mene? Når vi så kommer ud, der møder vi for første gang Pony og Sissy, og vi ser et billede af Mr. Ikke Mr. P, men Mrs. P, af Fru P. Så kommer vi til det sidste map, som er her, hvor vi finder ud af, at de har et sikkert sted, og der er nogle overlevende. Og her står der, vi er nødt til at starte og finde folk snart. Jeg starter med mine nærmeste venner til SP. Så står der her, at nyheden om en kur er blevet... er gået rundt. Den er betalt af Mr. P. Og så står der, lad os håbe, alt går vel. Så er der en note inde i det orange rum, der står, det her hvad vi vil på hospitalet. Og vi har fået, hvad vi behøver. Og derfor går vi til SP. Og det er en lidt interessant note. Og den forstår jeg ikke helt. Og så står der inde i Grandma Putins butik. Stakkels Gustav. Gris, han er forsvundet. Da min familie... aktede op. Jeg håber, han er sikker. Og så kan man se... formentlig Mrs. P. op i et vindue her. Og så er det, vi spørger sig selv. Og når vi... Og i kortscenen her, der kommer der formentlig en, der lurer på os. Og hvad sker der så? Altså, jeg tror, vi kommer til et laboratorie på et tidspunkt.
Og jeg ved ikke, om det er TSP eller Mester P, der er den onde. Fordi jeg synes, TSP virker lidt mystisk nogle gange. Men på den anden side har Mester P også... givet pushen til Bonnie, så det kan være lidt svært. Men måske han bare tror på, at hans kur virker. Det er svært at vide. Men den noten på Opus City, jeg tænkte, det var lidt mærkeligt med det. Vi kan, på den anden side, så sikkert sted. Hvad tror I, der sker? Og så vil jeg bare sige tak, fordi I så videoen. Smid mig gerne en like, smid mig gerne en kommentar. For eksempel om, hvad I tror, der sker. Det er meget gerne med venner, bekendte, familie. Og husk at abonnere, jeg skal også have subscribe på fremtiden på min kanal. Farvel, folkens.